Goddag. Vi står ved Thomas her bands øvelokale, hvor vi er i gang med at indspille og øve numre til vores kommende plade. Som kommer ud til foråret, nærmere bestemt den 10. marts. Og vi er godt igennem, vi har faktisk 12 numre, sådan mere eller mindre klar. Måske skal vi lige have et nummer til, så vi kan smide lidt væk i øverne, eller når vi kommer i studiet på et eller andet tidspunkt i slutningen af november måned og starten af december. Hvis man har lyst til at støtte kulturen, så kommer der et crowdfund-projekt, som man kan læse lidt mere om her om en måneds tid, med noget på stilen, når vi får oprettet den her sponsorside. Meget så interessant. Så der er det bare frem med portemonnaien og smide nogle penge i, penge i kassen. Nu kan vi også kalde os for award-winning, så det er jo det. Det er det. Var det fedt at vinde en award, by the way? Det var fuldstændig på toppen.